Hallo og velkommen her på her på Wicked Mantis kanalen. Det er længe siden jeg faktisk har sagt det. Vi skal i gang med den aller sidste quest her i første stjerne, som også er faktisk en stjerne 2 quest, sådan at vi får lidt nærmere mærke følelsen af, hvordan det er at kæmpe. Og her skal vi i hvert fald være lidt mere forsigtige. Og jeg ved ikke, om jeg faktisk får nogle af de ting her, men jeg tror, jeg får nogle ting, som gør, at vi får dem den her gang. Vi kan lige kigge her, fordi det her kommer til at virkelig at være en hård kamp. Ej. Det vil jeg helst gerne vil have, men det er Velociprey Helmet. Og det giver dig en pæn boost. Jeg har da en del til at bygge dem sammen. Men jeg har ikke stadigvæk ikke nok til at gøre det sådan. Jeg mangler en del. Men jeg tror, jeg vil ikke opgradere så hurtigt. Så jeg tror, jeg vil faktisk. Det er til Chain Helmet. Ja. Det tror jeg vil gøre, når jeg får nok ore og sådan ting. Og jeg glemmer faktisk også, at vi skal ind i vores farm en gang imellem. Og jeg har faktisk ikke noget derinde endnu. Men det er mere det her, vi skal igennem. Nå. Det var ikke meget der. Men det håber vi på, at vi kan skaffe her i lidt hen ad vejen, så vi er klar til episode 2. Eller questen, stjerne 2. Jeg kan ikke huske, hun det gør hun så ikke. Men så lad os. Det skal nok blive sjovt. Og slag en vold en. Så en Velocidrome. Så lad os håbe, vi klarer den. Det bliver spændende at se, hvor hård den kamp vil blive. Velociraptor powered up. Det er en powered up version af Velociprey. Og det bliver lidt hård. Flash på, okay. Jeg kan allerede sige, at jeg er ikke god til at bruge de der bomber. Det er jeg ikke. Det skal nok blive sjovt. Og se hvor de.
og finde nogle... Velocidrome. Garanteret også Velociprayer. Kom så. Ja, kom så. Kom så. Jeg ved godt, det ikke er lige den. Kom nu. Lev. Jeg gider ikke have de andre, de skal komme. Kom så. Står bare der og glor. Så må jeg hellere gøre det selv. Et hårdt kamp, tror jeg, fordi at skal jeg se. Er det den? Nej, det er det selvfølgelig ikke. Den er meget større. Forhindret i at komme. Godt, det er lige vi starter fra alle numrene, jeg kan ikke helt huske, hvor de gemmer sig. Men vi starter en fra den ende af. Jeg er lige nærmere, hvor de gemmer sig. Ja, kom så. Huh?
Hvor er vi herhenne? Hold op. Ser ikke rigtig ud til det her. Nå, de der bitte søde små grisebasser der. Jeg tænker nok, de spawner tilbage. Gør det ikke det? Jo, de gør så. Gider det ikke lige. Næste runde. Ja, tænk nok. Det er godt meget værre det her over af den er, for det er fodspor, det plejer at der er altid, men det kan vi lige tjekke på. Sådan. Ah, hvor du smidt, hva'? Hvad var det? Åh, du gemmer dig der. Men det er ikke den, for jeg ved godt, hvor stor den er. Omkring. Er det den? Hvor er den? Den må være omkring. Jeg kan høre den fra lang afstand, men jeg ved ikke helt, hvor den råber. Thank you.
hvor den er. Men vi skal bare lede videre. Men for ellers så opdager vi nok den. Øj, det er ret voldsomt det her. Hej, nej. Ej, det er hårdt det her. Åh, kom nu. Kom nu. Og de hopper bare oven på hinanden, mand. Jeg var fedt af det lige. Og så døde der en. Så dukker der en ny op. Åh, det her, det er svært. Pis. Den løb sin vej. Oh.
Hold op! Uha, jeg skulle lige have koncentrationen her. Ja, ja. Det er godt med dig. Det er sjovt, at man kan ikke rigtig dø, efter man har lavet sin opgave. Så her kan man bare gå hen og jage og få alle de ting, man mangler. Sådan, så fik vi endelig klaret det her. Det tog nok også længere tid at få. Hold op. Velocipray Fang og Velocipray Scale og Velocipray Hide. Og 1100 fik vi. At sende eller penge. Hold op. Det må jeg ærligt godt nok indrømme. Jeg havde lige tungen i lige munden. Det var svært. Ej. Puha. Og vi fik 220 guild point. Dejligt. Yes, min rekord er, nej, det var stort, den er den 738,4 længde. Hold da. Så jeg vil sige endelig tak, fordi I så den her fede video. Og hvis I vil se mere af det, så like, abonner og skriv kommentarerne. I vil gerne se din næste stjerne-quest. Så nu vil jeg i gang med lidt noget andet, og så vil jeg vende tilbage nok et stykke tid og håbe på, at det går lige så godt, som det gør nu. Det kan kun blive hårdt, men man mestrer det. Hej så længe alle sammen.